Det er mega sjovt, også mega fedt, men også sådan også mega mærkelig oplevelse lige pludselig, fordi folk kommer til at kunne kende en og sådan noget, og der er også meget altså pres på ens skuldre på en eller anden måde, når nu man skal altså lave sådan en julekalender, men det er mega fedt, og det er den største oplevelse, jeg nogensinde har haft, så det er jeg mega glad for. Hvad synes du, Flora? Det ved jeg ikke, der har været mange ting. Måske bare, altså, fordi man ligesom får så mange nye oplevelser, man møder også virkelig mange nye mennesker. Og ja, jeg tror måske, at jeg skal nævne sådan en ting, så er det nok de stunts, som vi har lavet. Jeg tror, at se alle de, sådan, de elementer, der er med i, måske sådan vogterens sejl og vogterens bog, og sådan, det tror jeg er ret sjovt at kigge på og læse, hvad der ligesom står til de forskellige ting. Og så jeg tror bare, at det hele er ret sådan magisk og mega flot. Ja, jeg synes også, det er fedt, at I har lavet en del af det med mosekonen. Ja. Hvor man bliver sådan lidt, det er lidt uhyggeligt på en eller anden måde, men det er mega sjovt at se. Og sådan. Det synes jeg var en mega fed del af det. Er det også uhyggeligt i virkeligheden? Altså når man optager filmen? Ja, det var det faktisk lidt. Altså det var lidt creepy at være derinde. Men det var faktisk i virkeligheden, det som man ser om bagved, det var sådan en LED-skærm. Så vi var engang rigtig ude for. Vi var inde i et studie og sådan noget. Hvad så, I er nødt til at afsløre for mig, ender juleklænderen godt i år? Bliver det jul? Ja, I må se med den 24. Måske.